Så
Og det der, det tror jeg faktisk skal være, hvor snyden er rundt. Lige, det er faktisk det rigtige, fordi det er lige ved siden af Måland. Det er faktisk der, hvor piger og knæler, de har lært alt det, som de har lært. Det er rigtigt, det er en... Har du set den? Det kunne jeg bare lige have sagt, at jeg ikke kunne spise den. Thank you.